Hej alle sammen. Annie og jeg, vi har tænkt os at lave en lille home video for at vise jer, hvordan vi bor og hvad vi er, det går og laver. Det her, det er udsigten fra vores balkon. Herovre der kan man se Harbour Bridge. Og så ligger Sydney Operaen lige ved siden af næsten. Man kan kun lige se toppen af den. Den ene del der, og den anden lille del der. Vi synes, det var lidt sjovere at lave sådan en video, i stedet for bare at skrive en side halvanden om, hvordan vi har det. Men vi har det i hvert fald godt. Vi er super glade for det sted her, og vi har startet godt med skolen, og Annie har rimelig meget lavet lige i øjeblikket, i hvert fald i dag, tror jeg, hun har hele 3 fag i løbet af dagen. Hun kommer først hjem klokken 9 eller sådan noget. Og jeg skal først i skole her om lidt. Der er nogen, der spiller noget Australian football dernede, tror jeg, eller så er det rugby. Det kan jeg ikke lige se. Jeg har ikke lige fået styr på, hvordan reglerne er, men det er sådan lidt ligesom American football, bare uden beskyttelse. Så går jeg i stuen her. Så er det meget lækkert med en hel væg med nogle glasskydedøre. Det har vi meget glæde af, altså. At høre dem stå åbne. Det er også rimelig lækkert, når det er så varmt, som det er. Selvom det er jo vinter nu. Men det er omkring 20 grader og sådan noget henover. Lejligheden, stuen, køkken. Ganske lækkert. Ikke så meget arbejdsplads, men det går. Det var en umøbleret lejlighed, da vi fik den, så vi har også lige været en tur i IKEA for lige at få det nødvendige spisebord og stole og en meget, meget billig sofa og sådan lidt. Og så lidt, så man kan se en film og noget tv også. Skal vi jo trods alt være her et år. Så. Det synes vi godt, at vi vil have. Og gangen her, hvor man går hen til soveværelset. Og er lidt svært ved at fokusere. Det var også bare nogle madrasser i IKEA. De er til gengæld ret gode, synes vi. Så det går helt fint. Skab, masser af skabsplads. Vi har også fået købt en basketball. Der ligger en plads lige hernede, som vi bruger om aftenen. Det er sådan en fri afbenyttelse. Dernede. Bag træerne der. Det er meget lækkert at gå ned klokken. Der er fuld belysning på. Det er meget lækkert at gå ned klokken 10 om aftenen og lige throw some hoops. Badeværelset. Også meget lækkert. Det er rimelig nyt. Hele bygningen er et par år gammel. Og så det sejeste, det er klimaanlægget. Det er et helt skab. Kun til klimaanlæg. Og et par papkasser, som jeg har stillet. Og så ellers vask i det andet rum. Og suge sokken. Nå, men jeg vil lige prøve at gå op på taget og vise jer rundt der. Der kan man se hele vejen rundt 63, så det er hele byen og meget mere Operaen. Så er nøglerne nu. Yes.
Jeg slukker lige og tænder, når jeg er oppe igen. Så er vi oppe på taget. Vi bor på 9. sal. Her der er vi oppe på 12. Og der kan man se en lille smule mere. Det var der, hvor vi kun kunne se toppen af det nede fra lejligheden. Sådan en rimelig god udsigt derfra. Der var den skide bygning, der er i vejen. Det er til gengæld fedt at se om aftenen med alt det lys, der er i bygningerne her. Trapper. Der er sådan et sundeck, eller sunroof, eller hvad man kalder det. Pool. Kun 1,20 meter dyb. Så man skal ikke lave en hoved først. Det er så William Street dernede. Så den gade vi faktisk bor på. Så Hyde Park, det er de træer, der starter lige derovre. Det er sådan gå fra den ene ende af byen her og over til den anden. Så ligger St. Mary's Cathedral lige der. Rigtig, rigtig flot indeni. Så her kommer vi så væk fra byen i den retning her. Og der er også sauna. Har jeg prøvet at være inde og så springe i poolen der. Godt nok koldt det vand der. Der er ikke så forfærdelig meget at se over på den side her. Men det er i hvert fald mod øst herovre. Hvis man bare fortsætter lige ud, så kommer man ud til en Bondi Beach. Og det er der. Nogen, der spiller den nu. Desværre. Meget fedt ved dem, der har den lejlighed derinde. Du kan bare lige åbne glasdøren der, og så cool. Nå, nu skal jeg i skole. Så tænder jeg igen, når jeg er der. Det er en... Ja, vi valgte det her, fordi det er også rimelig tæt på UTS. Det er en 20-25 minutters gåtur. Vi gad ikke til at skulle til at tage bus og sådan noget. Så... Men jeg tænder igen, når jeg er derude.